Der var fart over feltet mandag aften i den store københavnske klassiker mellem Herlev og Rødovre. Herlev bringer sig altså i spidsen her i første periode ude Blak Rosen med scoringen, der var den eneste i de første 20 minutter. Anden periode vender Rødovre altså opgøret på hovedet. Først er det finske Frank Geimer, der står til, sætter pucken i nettaget ind bag Lukas Horak, og med 30 sekunder tilbage i anden periode, Kristoffer Rybenak står nærmest i vejen for en afslutning fra Gustav Berling. Rødovre vendte det hele på hovedet, førte 2-1 efter 40 minutter. Det tog altså ikke Herlev og Mathias Asperup mange sekunder i tredje periode til at bringe balance i regnskabet. 2-2 på det her tidspunkt. Og så gik det altså Herlevs vej det meste af tredje periode. Asperup på færre igen. Helt zonen åbner sig for, så kan sætte i det lange hjørne, kysse ud til sine tilskuere. Herlev på 3-2. Rødovre forsøgte at presse tilbage. Maxim Popovic bryder en blueline-pasning mellem to Rødovre backs, så kan altså bringe Herlev på 4-2. Som altså også var stillingen ind til det sidste i opgøret. 30 sekunder godt og vel er der tilbage. Rødovre har trukket William Rørt på det her tidspunkt. Får altså sendt pucken i kassen her. Johan Lundgren skaber lidt spænding til sidst i opgøret, men det holdt altså ikke hjem for gæsterne. Herlev bryder ind manerligt lang nederlagsstribe og vinder altså det store københavnske derby med 4-3. Stor glæde blandt halve tilskuerne og altså en 3 points gevinst for hjemmeholdet til at gå til landsholdspause.